Hej og velkommen til TV2 News. I dag producerer vi i Danmark omkring 46 tons CO2 årligt. Det er der 3 piger på Sankt Knuds skole, der har fået en idé til at formindske og måske endda i sidste ende redde jorden. Vi skulle gerne have de 3 piger med på linjen, så piger, fortæl os mere om jeres idé. Hvad går den ud på? Vores idé går ud på at omdanne CO2 og andre giftgasser fra luften til noget eventuelt brugbart. Herunder ligger drivhusgasser med mange flere, som er med til at ødelægge vores atmosfære. Vores plan er at lave nogle filtre, som kan frasortere disse giftgasser fra luften. Hvordan har I så tænkt jer, at disse filtre skal fungere? Ja, altså vi har tænkt os, at de her filtre skal fungere lidt som solceller, så de tager gasserne i luften og bruger dem på en mere miljøvenlig måde. Det kan være ved at give strøm og få biler til at køre på en miljøvenlig måde. Men det vi har tænkt os, at det vigtigste er, at de fjerner CO2 fra luften. Ja. Hvor har I så tænkt jer, at jeres filtre skal placeres henne? Altså vores ønske det vil være, at de her filtre de kunne være på private eller offentlige ejendomme, hvor at personer så kan bruge det til deres eget brug. Piger, det lyder som et rigtig spændende projekt. Vi håber, at I får jeres idé ud i verden, og mest af alt får gjort noget godt ved miljøet. Stort tak for jeres indsats om at gøre jorden til et bedre sted.